Det er der, hvor fødderne, det er side, vi har. Vi får ryggen op på. Det er godt stående op på, tror du? Det går værktøj. Du går og holder. Det er du skælder mig sådan. Den vægter. Det er du skal ikke filme. Kigger går, ikke? Ja. Du giver mig nøgle, ikke? Ja. Du skulle holde nøglen. Nej. Jeg er nødt til at vise jer rummet til dig. Lige lidt til venstre, ikke? Jeg tror, jeg skal stille mig her, så. Jeg har bredere om. Ja, hold nu bare fast. Det stikker jo af. Linnea, de nøgler. Det er ikke mine. Du holder nøglerne. Hvor skal du passe på den her vogn? Hvor skal jeg gøre af den? Jeg skal vende mig om helt nok til du. Skal den på igen? Ja, vi skal have noget andet på bagefter. Det var meget nemmere at holde her. Der går det går. Lortevogn. Ja. Nej! Nej, jeg skal filme jer!
Så har en superbord og en fladskærm. Ja, lige lidt, der skal ikke stikke dig nøglerne, vel? Det er nedom. Jeg sveder mest. Kan du ikke filme din far? Nej. Gå ind og åbne døren. Og der er så for noget. Åbne døren for ham. Der er ikke noget værd, det her. Hvad er det værd? Ja, det kan jeg ved at foretrække snit. Jeg kan åbne med sådan en... Lad os gå til døren igen. Den er åben. Du skal ikke bruge nøgle. Skynd dig! Løb! Det er sgu tungt, den her. Nu skal jeg falde et andet sted. Ja. Kan du dreje? Kan du dreje? Du må styre så godt, det her. Ja. Du skal dreje noget her. Jeg kan ikke holde den længere ind. De der døre, de er noget lort. Au, pas på håndtaget. Au, for helvede. Skal du se, hvad jeg siger? Hold, sæt lige ned 2 sekunder. Ja. Det siger jeg ikke næsten 1000 kroner. Sindssygt, mand. Du ved godt, hvordan vi skal op, ikke også? Skal vi åbne den op og så pude? Der er puder og alt. Du er næsten nødt til den der bagerst. Vi bliver nødt til at hejse den op. Ja. Der er mest for plads derovre. Ja, men hullet er jo her. Nej, det er det ikke. Hullet er nede over, så Der er sgu da et hul der. jamen, hullet er nok hernede. Ja, det er de der puder der. Ja, jo, der er hullet, hvis du vender den om. Ikke? Jamen, den vender rigtigt jo. Det her, det kommer til at være ud mod væggen, og så kommer det her til at være ind med skeletteren. Det kommer der op nu. Det er ryglægget. Det her, det er bunden. Bunden, ikke? Så det her, det skal vi have op. Ja, hvis du vender den om, så er der mere bære. Nå ja, det har vi selvfølgelig. Eller, jeg har ikke, det er bare pap. Har du så ikke noget... Det gør måske heller ikke så meget, fordi du skal jo have den rejst. Jeg skal løfte, og du skal rejse, og så skal vi rundt, og så skal vi gå op, og så skal vi løfte. Ja. Så vi er nødt til at vende den alligevel. Jeg er nødt til at have fat i en eller anden, så vi kan rejse op. Jeg tror bare, her på bred. På trappen, så du den er ikke så bred. Så, ikke mere filmet den her. Jo. Prøv. Nej, der ser du. Du kommer selvfølgelig, du kan ikke opdatere din telefon, for det fylder jo, du kan ikke have musik på den, altså når du filmer. Så når du ikke filmer det, jeg træk. Den er kun på 4 GB. Jo, så er den 8 GB.